Når der er valg i luften, så bliver alting ekstra sort og hvidt. Hvis vi for eksempel fortæller os selv, at Danmark har den grønne førertrøje, så er der vist brug for lidt flere nuancer. For hvor grønne er vi egentlig, når det vil kræve ressourcer fra fire jordkloder, hvis alle skulle leve som os? Viden giver nuancer. Husk det, når du sætter dit kryds.